Hej bloggen. Som sagt, jeg skal lave en giveaway. Og det var meningen, at den skulle komme her i fredags, men det gik mit internet. Og så, ja, så må den nødt til at komme nu. Men jeg kan ikke love, hvornår den kommer ud. Fordi at, den er lidt langsom til at uploade hen på YouTube. Så den kommer op først ud i aften, sent i aften. Jeg håber, den kommer ud inden kl. 12. Men ja, vi må se. Jeg skulle lave en giveaway. Og det er kun til piger, den her giveaway. Så piger, hvis I vil være med til at deltage i den her giveaway, så for at deltage, så skal I, det kommer her, så skal I først subscribe, som der står, nej, det må være deroppe, det står, heroppe, der står abonner. Ja, det skal I gøre, og så skal I skrive ned i kommentarboksen, hernede under mig. Der skal I skrive deltager, og så er jeg med i konkurrencen. Jeg har tænkt mig ikke at vise, hvad I kan vinde, for det skal være en overraskelse. Og så vil jeg finde en vinder den 24. december, og det vil jeg gøre. Jeg vil ikke finde vinderen, det vil simpelthen en hjemmeside, der hedder random.org. Der kan man gå ind og finde vinderen ved at skrive der en side og sådan noget, og så finder den simpelthen vinderen, så skriver den et tal, og så et tal, og så er det vinderen. Så I ikke noget med at blive sure. Vi gør jo bare det her for sjovs skyld, så ja. Men I skal bare abonnere eller subscribe, og så skal I skrive deltage nede i kommentarboksen, og så er I med i konkurrencen. Og vinderen, som sagt, den finder jeg den 24. december, så det bliver en ekstra julegave. Og jeg siger vinderen i en anden video den 24. december, og så skal alle dem, der har deltaget, helst gerne se det. Eller kontakte alle vinderen og få dem til at se den video, jeg sætter ind. Og så, ja. Men det finder vi ud af der. Og I må sørge navn med min søster, jeg lige kommet hjem og få gaver af julemanden. Men ja, det gør jeg for at deltage, og den giveaway, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men synes godt om, og så vil jeg gå ind og like min blog på Twitter og Facebook. Jeg skriver det hernede i kommentarboksen, min Twitter og min Facebook side og min Instagram, men det hedder. Så værsgo og følg mig, det betyder ikke noget for mig, men tak til jer, der synes godt om min blog lige nu, og god, hvad er det? Er det ikke nok? Nej, 9. december. 9. december. Og 16 dage til juleaften. Yay, men vi må have en god søndag. Og vi ses. Hej.